Nu vil jeg forklare, hvad en potensfunktion er ud fra dets forskrift og graf, men først vil jeg snakke lidt om vækst for potensfunktioner. Og du kan bare selv scrolle videre til næste side. Det første jeg vil snakke om inden for vækst for potensfunktioner er den absolute vækst. Den absolute vækst er, hvor mange enheder tallet vokser med. Altså for eksempel 5 til 10 har vi som eksempel her. Den stiger så med 5 enheder, fordi der er 5 fra 5 til 10. Altså der bliver lagt 5 til, og derfor er det 5 enheder. Og du scroller selvfølgelig bare videre til tredje side. Og den anden ting jeg vil snakke om inden for vækst for potensfunktioner er vores relativ vækst. Og vores relative vækst er, hvor mange procent der bliver lagt oveni det, der svarer til 100%. Altså, lad os nu sige, at vi skal fra 5 til 20, og 5 selvfølgelig er vores 100%, så stiger den med 300%, fordi 5 er jo som sagt vores 100%, og vi skal bruge 5, som igen er vores 100%, 3 gange for at ramme 20. Og igen scroller du bare videre til side 4. Og så lige et hurtigt fact inden for vækst for potensfunktioner er en note, som jeg selv har kaldt potens, fordi du skrev det på tavlen. Altså en bestemt relativ vækst i x i vores potens giver en anden bestemt relativ vækst i y i vores potens. Jeg vil nu tegne en potensfunktion. Her er vores potensfunktion, som hedder f x er lig med b gange x i a'ne. Og vi ved, at b altid er større end 0, og at x også altid er større end 0. Og til sidst, at a kan være hvilket som helst reelt tal. Jeg har nu tegnet en graf og indsat en masse x'er. Og vi ved, at fx i lig med x i a'ne vokser, når a er større end 0. Vi ved også, at den er aftagende, når den er lavere end 0, og at når den er konstant lig med 1, altså hverken aftagende eller voksende, men bare en parallel linje, der går vandret, når a er lig med 0. Og vi har nogle eksempler. Herop er x i minus 1, kan man så se, at den aftager, altså den vokser ikke. Og her er a højere end 0, altså den stiger ret gemen. Her ved den grønne er a i lig med 1, det vil sige, at den stiger med en meget fin linje. Og hernede ved den orange, hvor a er en halv, stiger den også, dog ikke så meget som hvis den er 1. Og til sidst kan vi se, når a er lig med 0, at den er vandret og bare går parallelt lige ud. Og det skal lige siges, at min graf selvfølgelig er taget fra en bog som eksempel. Og nu vil jeg til sidst snakke om omvendt proportionalitet. Og du bladrer igen selv videre. En funktion kaldes for omvendt proportional, hvis den hedder således y gange x er lig med k. Og k er, eller bliver kaldt, proportionalitetskonstanten. Jeg har også læst mig frem til, at måden en omvendt proportional funktion skrives på, det er fx er lig med k divideret med x. Dog giver det ingen mening for mig, når jeg læser nærmere på, hvad forskellen er på disse to formler eller funktioner. En omvendt proportionalitet giver i et diagram, hvis man laver det, en hyperbel. Altså det vil sige, at x og y gange sammen, fordi det gør vi i vores funktion, giver simpelthen det samme tal. Jeg kan lige prøve at tegne et lille eksempel på, hvordan det vil komme til at se ud. Her har vi vores diagram, og vores hyperboler vil ligge sådan her, og sådan her, parallelt med hinanden. Det er jo k,
som er vores endelige resultat i denne funktion. Og derfor er der også k, vi skal koncentrere os om. Altså, jo tættere k, som er vores resultat, kommer på 0, desto tættere kommer grafen på 0. Men er k højere end 0, er x positiv, og da x og y i vores omvendt proportionalitet er det samme, er y også positiv, altså hvis k er over 0. Og igen omvendt, hvis k er under 0, er x positiv, men y er derfor negativ. Og det kan selvfølgelig også være omvendt, at x er negativ, men så er derfor y positiv. Og jeg glemte også lige at sige, at igen, hvis k er over 0, sagde jeg jo, at hvis x var positiv, er y også positiv. Det er selvfølgelig også det omvendte. Hvis x er negativ, bliver y selvfølgelig også negativ.